Hej, baby. Er vi stadig med dig? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Helikopter. Oh, yeah. Ja, der er faldskærm, ja! Hvor? Der er faldskærm, ja. Derhenne, eller hvad? Bare nord, Flemming. Den ene går ned i faldskærm. Du har plaskær, og kapsen hænger rundover. Ja. Du kan se en lille bitte prik. Plasker lige foran... Plasker lige foran Hjorte. Ja. Altså tre fingerbredder. Vi flytter os nu. Tre fingerbredder til venstre, noget fjerner. Ja, men det er vi på vej. Ja, den er 3,45. Vi skal lige have en kurs ellers. Ja, den er 3,45. Ja, men vi fortsætter bare forbi Hjorte, og så er det bare den retning her. Kan du se den nu? Hey, Mark, in gas. Hey, hi, Bo. Hi, Bo. Hi, Bo.